Button. Hej, mit navn er Kim Hjort. Jeg vil nu lave en demonstration af den enkelte dansktalende induktionskogeplade Speedmaster for Butik KIK. Jeg vil starte med at beskrive enheden. I bunden har vi kontrolpanelet, og det består af 6 knapper. Yderst til venstre findes trin, så kommer temperatur, derefter har vi minus og plus, så har vi minutur, nedtælling og yderst til højre har vi tænd og sluk. I toppen af enheden har vi kogezonen. Den er taktilt markeret. Det gør det lettere at placere panden på det rigtige sted. Jeg vil nu starte enheden. Yderst til højre trykker jeg på tænd og sluk. Derefter vælger jeg styrke 11. trin, og den starter så på styrke 11. Så kan jeg så gå ned med den, Styrke 10, styrke 9, styrke 8, eller op igen, styrke 9, styrke 10, og jeg kan også vælge temperatur. temperatur 160 grader, Den starter på 160. Der kan man også bruge plus og minus til at køre temperatur 140 grader, temperatur 160 grader, op og ned. Ligeledes har man mulighed for at bruge minuturet, nedtælling og der kan man så køre 1 minut, 1 minut, start nedtælling 5 sekunder tilbage, nedtælling gennemført, og enheden stopper, når minuturet er færdigt, så man ikke brænder det på, man laver. plus temperatur høj, Ligeledes får man at vide, at plustemperaturen er høj, så man undgår at brænde sig. Minuturet kan gå op til 2 timer. Vores adresse er Blekinge Boulevard, nummer 1, 2630 Tostrup. Telefon 36 46 19 60. Du kan også besøge os på internettet på www.butikkik.dk.